Hej. Klokken er 5:30, og jeg tager mig lige en pause her udenfor, for bare lige at få clearet mit hoved og få tænkt mig om. Der sker simpelthen så mange ting inde i Saxis i øjeblikket, og nogle gange så har man bare lige brug for lige at få lidt ro, hvor man selv kan bearbejde tingene frem for at snakke med andre mennesker om det, eller bare arbejde. Så det har jeg lige brug for. Og så kom jeg til at tænke på en ting. Så nu ender jeg med at sidde og lave en video alligevel, i stedet for at sidde og tænke mig om. Men det er så fordi, jeg sidder og tænker mig om de sidste 10 minutter. Det jeg kom til at tænke på, det er, hvorfor at jeg har det her behov for at lave de her videoer her. Fordi det har jeg virkelig. Altså det er mange gange dagligt, at jeg har idéer til videoer. Det er kun en brøkdel af dem, jeg får lavet egentlig, fordi jeg ikke har tid til det. Og det er en kæmpe stor passion i virkeligheden, jeg har, og jeg kan ikke få nok af det. Og grunden til, at jeg har det sådan, det er egentlig fordi, at hvis jeg går helt tilbage til dengang, jeg sådan blev introduceret for det her med altså begrebet personlig udvikling, og at du kan ændre dig selv og din person og din tankegang og dit mindset og sådan noget for at leve et anderledes liv. Der fik jeg bare den der oplevelse af, at du vitterligt kan ændre din egen virkelighed. Altså, der er jo mange, der snakker om det der med, at virkeligheden, det er noget, der er skabt op i dit hoved. Den måde, du opfatter verden på, den verden, som du oplever. Det er ikke nødvendigvis den rigtige verden, det er bare den version af verden, som du ser på grund af det mindset, du har, og den måde, du tænker på. Og at du faktisk kan ændre ting, bare ved at ændre dit mindset. Altså, jeg tænker tit på Matrix som metafor for det. Filmen Matrix, hvis du ikke kender den, så se den. Det er en af mine, klart min yndlingsfilm. Jeg ser den omkring en gang om året, fordi jeg bare elsker den så meget. Men i Matrix, der er konceptet jo, at folk lever ind i den her computerverden. Den her simulation, som foregår op i deres hoved. De har sådan stik ind i hovedet, og så lever de i sådan en verden op i deres hjerne. Og det er der så nogen, der har fundet ud af. Og fordi de ved det, fordi de ved, at de er inde i en simulation, så kan de ændre verden omkring sig. Det vil sige, de kan alle mulige ting, som normale mennesker ikke kan. Og det spiller lidt på hele det spørgsmål med, hvad er virkelig begrænsninger? Og hvad er altså begrænsninger, som bare er oppe i dit eget hoved? Og det er virkelig den oplevelse, som jeg virkelig synes, jeg har fået, efter jeg er gået ind i alt det her personlige udvikling og sådan nogle ting, at der er bare meget færre begrænsninger i dit liv, end du tror, der er. Og du kan ændre ting fuldstændig. Du kan gøre så meget mere, end du tror, du kan gøre. Og første gang, jeg tror, jeg virkelig oplevede det, det var da jeg startede med at studere. Jeg er jo, som jer, der følger godt med, sikkert ved, kommet ud af gymnasiet med et rigtig dårligt gennemsnit. Gennemsnit, der er sådan lige bestået 2,0 i gennemsnit. Så den sidste karakter, jeg fik, skulle jeg have for at bestå hele gymnasiet, og jeg fik lige præcis den karakter, jeg skulle have for at bestå det hele. Så det gik rigtig dårligt, for at sige det mildt. Og så besluttede jeg mig for at læse 2 uddannelser på samme tid. 2 videregående uddannelser på samme tid. Det vil sige, at jeg læste markedsføringsøkonom om dagen, og jeg læste en HD om aftenen. Og jeg havde jo intet med mig fra gymnasiet, fordi jeg ikke vidste noget, fordi jeg ikke havde læst mine lektier og lavet mine ting, og havde fået så dårlige karakterer, som jeg havde. Og jeg havde ingen, hvad skal man sige, gode erfaringer med at læse og studere og skrive opgaver og sådan noget, så det var totalt nyt territorie for mig. Og jeg havde egentlig en følelse af, at det kan jeg ikke, det her. Jeg kan ikke gennemføre det her. Jeg kommer ikke til at bestå de her 2 uddannelser. Men så læste jeg bøger og så videre, og læste Anthony Robbins og sådan noget, og læste om det her med, jamen, der er kun de begrænsninger i dit liv, som du accepterer. Den virkelighed, som du accepterer, det bliver din virkelighed. Og det vil sige, hvis jeg siger til mig selv, jeg accepterer ikke den virkelighed, der hedder, at det kan jeg ikke, det her. Altså, jeg havde alle odds imod mig på det her tidspunkt. Jeg havde alle grunde til at tænke,
det kommer du ikke til at gennemføre. Der var også folk, der sagde det til mig, der sagde, det kan du ikke gennemføre. Du kan jo ikke læse to uddannelser på samme tidspunkt. Det kan man ikke jo. Altså, folk, der har klaret sig langt bedre end dig, kan ikke gøre det. Og hvis jeg kunne vælge at acceptere den virkelighed og sige, det tror jeg ikke på, jeg kan. Men fordi jeg havde læst nogle ting om det her, og jeg bare valgte at sige, at jeg har ikke noget at miste. Altså, jeg kan vælge at prøve det her og tro på det her, eller også så kan jeg gå den vej, jeg allerede kender. Altså, jeg lever i den virkelighed, jeg allerede kender til. Eller også kan jeg prøve at tro på, at det er rigtigt det her med, at hvis jeg bare ikke accepterer de begrænsninger, så findes de faktisk ikke. Og så prøvede jeg det jo. Så prøvede jeg virkelig at sætte mig ned og sætte mig for og ligesom sige til mig selv, det accepterer jeg ikke. Min virkelighed, den er, at det her, det kan jeg sagtens. Jeg skal bare gå i gang. Jeg skal læse en side af gangen og forstå det så godt som muligt og lave mine lektier og lave mine opgaver og stå op til tiden og komme afsted og være til alle undervisningstimerne og ikke pjek og så skal jeg nok klare det, men jeg skal tage det en dag ad gangen, en side ad gangen, en opgave ad gangen og gøre det så godt jeg overhovedet kan, og så kan jeg sagtens klare det. Og det var den virkelighed, jeg ligesom satte mig for, og det jeg så bare oplevede, det var, at det er rigtigt, at lige så snart du slipper det der, de begrænsninger, du har i dit hoved for, hvad kan du, og hvad kan du ikke, og du bare tænker, det her, det kan jeg godt. Selvom din logiske hjerne stadigvæk fortæller dig, der er sådan en stemme om i bag dit hoved, der siger, det passer ikke, det kan du ikke, det kan du ikke. Og du bare bliver ved med at sige, det kan jeg godt, jo, jeg kan, jeg kan godt det her, jeg tror på det, jeg bliver ved, jeg bliver ved med at gøre de ting, jeg skal, jeg bliver ved med at læse min lektie, jeg bliver ved med at møde op til timer, jeg bliver ved med at prøve at forstå alting så godt som overhovedet muligt. Så kunne jeg godt. Og jeg kan stadig huske følelsen, da jeg var færdig med den sidste eksamen. Og jeg stod efter de to år, og jeg havde de her to uddannelser, og jeg havde fået fucking gode karakterer, og havde et gennemsnit på 11,5. Hvor jeg har aldrig haft så vild en følelse, for jeg følte vitterligt, at jeg var en gud, som lige havde skabt min egen virkelighed omkring mig. Som bare har taget en rigtig dårlig virkelighed, jeg sad i, og så bare sagt, jeg accepterer det ikke, og jeg vælger en anden virkelighed herover, som hedder, det her det kan jeg sagtens. Og det var så bare, det er så bare blevet min virkelighed, og jeg tænker stadigvæk på det den dag i dag, at det bliver hele tiden bare vildere og vildere, og det bliver hele tiden bare mere og mere af det, jeg har drømt om. Altså, jeg sad også den anden dag, hvor jeg var på vej i en taxa. Jeg var stået op klokken 6, jeg mediterede, trænede, taget ud på kontoret, arbejdet. Efter frokost tog jeg en taxa hen til et møde sammen med min far, fordi at jeg som sådan konsulent hjælper min far med at bygge en virksomhed op, som han er ved at bygge op. Det vil du også vide, hvis du følger med på min Instagram, i Saxis, ved at starte et andet projekt op. Altså i Saxis teamet er ved at starte et andet projekt op, som også relaterer sig lidt til Saxis. Men det er et helt nyt projekt for sig selv. Og jeg sad i den her taxa, og så ringede folk til mig, og jeg sad og tog opkald og svarede på mails på min telefon, og så gik det bare op for mig, at det her, det har jeg drømt om. Jeg sidder lige nu, jeg har gang i en virksomhed, som jeg lever af, som kommer til at lave et fint overskud i de næste par år, og vokser, og det går godt, altså, og vi er lige ved at starte et nyt projekt op, som er ligesom vores virksomhed nummer 2 i det team, og jeg sidder her på vej til møde og laver konsulentarbejde for at hjælpe min far med at bygge en helt tredje virksomhed op, så jeg er faktisk involveret i 3 virksomheder lige i øjeblikket. Jeg kan freelance som konsulent, og jeg kan tage penge for det, og jeg sidder her i en taxa og tager imod opkald fra folk og svarer på mails, og jeg kan bare sige, at før jeg startede på Amino i 2014, kun 4 år siden jeg startede i Amino som praktikant og ikke vidste en skid, altså der var det kun noget, jeg kunne drømme om, at sidde i sådan en situation, at sidde i den situation, som jeg sidder i nu. Og jeg har haft masser af tvivl på, om det kunne lade sig gøre, men jeg har bare valgt ikke at acceptere, at jeg ikke kunne. Jeg har bare valgt ikke at acceptere den virkelighed og sige, at jeg laver min egen virkelighed. Jeg tror godt, jeg kan.
Jeg tror sagtens, jeg kan lykkes med det hele. Jeg skal bare tage det en dag ad gangen, et opkald ad gangen, et møde ad gangen, en ting ad gangen, og gøre det så godt, som jeg kan. Så tror jeg sagtens, jeg kan klare det. Og lige så snart du ligesom har fattet det, har forstået det her, og du kan mærke det indvendigt, at nu ved jeg, nu er det ikke noget, jeg tror på, som sådan, jeg bilder mig selv ind. Jeg ved, at jeg kan skabe min egen virkelighed. Jeg kan gøre hvad som helst, jeg har lyst til. Jeg er ikke tvunget til noget som helst. Jeg er ikke bundet af noget som helst. Jeg kan gøre lige, hvad jeg har lyst til. Jeg kan ikke beskrive det med ord, hvor fantastisk den følelse er. Men jeg kan bare sige, at det er derfor, at jeg bliver med at pushe de her ting. Det er derfor, jeg ikke kan lade være med at lave de her videoer. Det er fordi, hvis jeg kan få bare en af jer, der sidder derude, til at få den her følelse og få den her oplevelse af, du er 100% i kontrol over dit eget liv. Du kan alt det, du sætter dig for. Så bare du gør tingene dag efter dag efter dag efter dag efter dag. Så med tiden, så kan du nå så langt. Der kan ske så meget på så kort tid. 4 år er ingen tid. Og jeg har skabt alt det her omkring mig på de 4 år. Så forestil dig, hvad jeg kan gøre på 20 år. Det er det, der er vildt at tænke over. Der er ikke sådan én pointe i det her, tror jeg. Jeg tror bare, at det var det, jeg lige havde i tankerne. Det var det, jeg havde lyst til at komme ud med. Men det er bare for at sige, at det er vitterligt derfor, at jeg elsker så meget at snakke om de her ting. Det er fordi, at jeg gerne vil give den her oplevelse og følelse videre til jer, der sidder derude. Fordi det er fantastisk. Det er fantastisk at føle, at man er herre over sit eget liv. Og man kan gøre lige, hvad det passer ind. Og man kan klare hvad som helst. Det er det bare. Så giv den gas. Og lad være med at acceptere en virkelighed, som ikke er den, du gerne vil have. Ses.